LVI, Low Vision International, præsenterer MagniLink Go. Forestil dig at stå op om morgenen, få en kop kaffe og læse dagens post. For de fleste mennesker er dette blot en daglig rutine. For mennesker med synshandicap vil det kræve en meget større indsats. Nu er løsningen her. Få adgang til information hvor som helst og når som helst. MagniLink Go. Lad os tage det fra begyndelsen, et skridt ad gangen. MagniLink Go kan opfange alt trykt materiale. Ret ganske enkelt mobiltelefonens kamera mod et stykke papir, for eksempel et boardingpass. I denne indstilling bruges MagniLink Go som en elektronisk lup. Du kan justere forstørrelsen med tast 5 og 6. MagniLink Go er trods alt mest brugt til oplæsning. Tryk på navigationstasten for at tage et billede, og oplæsningen vil begynde efter ganske få sekunder. Lad os høre. Frankfurt. Seat 42. Gate. Tryk på navigationstasten for at pause oplæsningen og oplev flere funktioner, såsom at ændre farverne med tast 3, eller navigere ord for ord for at finde dit gate-nummer 7. For at indstille MagniLink Go yderligere, gå blot ind i menuen. Udover at åbne dine gemte tekstfiler, kan du vælge forskellige stemmer, justere lydstyrken eller måske vælge dine favoritfarver. Efter disse enkle trin er du nu klar til at bruge MagniLink Go. Efter få minutter kan du få adgang til informationer hvor som helst og når som helst. LVI, Low Vision International, præsenterer MagniLink Go. Løsningen som gør dig endnu mere uafhængig.